Men det kan godt virke mod gigt. På Slagelse sygehus har man det seneste år brugt videotolkning, når der har været behov for at tolke ved konsultationer. Og medarbejderne ser store gevinster ved metoden. Fordelen ved videotolkning, først og fremmest er det jo, at tolken ikke er nødt til at komme ud til os, men kan sidde et sted og nå mange, så han ikke skal, vi heller ikke skal betale transportpenge, men han heller ikke skal bruge tid på at køre ud til rigtig meget. Så det er jo meget, meget nemmere at nå ham. Og det kan måske den måde også gøre det hurtigere. Altså det kan være nemmere hurtigt at få en aftale, hvis man har en akut patient for eksempel. Gør det ondt? Sig til. Vores erfaringer med videotolkning er rigtig, rigtig gode. Vi oplever, at patienterne får et andet nærvær og får en bedre dialog med lægen omkring sygdomssituationen. Det foregår egentlig sådan, man kan sammenligne det lidt med Skype, at du får et videochatbillede med selve tolken, som du får op på stor skærm lige imellem dig og patienten. Og så er det egentlig som, der var en tredje person til stede, bare at han er på skærmen. Jeg har smerte i min håndled. Ja. Videotolkning gør jo, at du får den dimension, hvor du ligesom at patienten måske har en anden kontakt med sin tolk. Jeg synes faktisk, det ligner rigtig meget, når man har en tolk, der sidder ved siden af patienten, fordi at man har det her skærmbillede. Så på den måde er det egentlig ikke så meget anderledes, at man har det her visuelle og audielle billede af en tolk lige ved siden af. Videotolkning er nu en fast del af hverdagen, og de tekniske udfordringer har ikke været store. Videotolkning er absolut et af de bedste redskaber, vi har haft i forbindelse med tolkning, i og med, at det er utrolig let at montere på det eksisterende udstyr, vi har. Og vi har så også en superbruger, som instruerer det øvrige personale, sådan så at man er fortrolig med det. Altså det er nemt at sætte op, og lyden er god, og på den måde er der ikke nogen tekniske problemer i det. For at få videotolkning integreret i hverdagen, er det vigtigt at involvere alle medarbejdere. Jeg synes netop, at man skal sørge for at have sine medarbejdere med på det hele. Man skal have hele gruppen med, og så man ligesom får den der ejerskabsfornemmelse af, at det her, det er det, vi gør. Jeg kunne godt tænke mig at bestille en serbisk tolk. Hvis andre står overfor at skal have implementeret videotolkning, så skal man bare kaste sig ud i det. Kom i gang med det. Det er simpelthen, det er altid. Farvel. Hej.